Altså bitches! Okay. Fuck, der er low frames. Hej og velkommen til Survival Island med Anders, og nu er det Nikolaj, der spiller, fordi jeg er boss. Han tør ikke gå ind i den cave der, fordi han er en skidetøs. Og nu siger Anders noget lort. Går jeg ind og åbner. Rigtig lækker. Oh yeah! Se hvor boss jeg er. Anders spiller Battlefield, han er en Battlefield fanboy. Og han spiller faktisk Morph 3, hvilket er endnu værre. Han er en Call of Duty fanboy, så I skal helt på ham, okay? Sig han er gay, for det han er. Nå, men jeg skal være over hos Anders i dag, og vi skal ikke bolle, hvis der er nogen, der tror det. Fuck nice det her. Se hvor langsomt man går. Det er fucking awesome det der. Prøv se. Fuck. Nå. Jeg må hellere gå op og finde noget weed. Og jeg kan fucking høre sommer, hvor de henne. Jeg skal kræfte mig oven, dem jeg skal. Hvad fuck spiller du, Anders? Jamen, er det missionen? Øj! Hvad fuck er det? Nå, det er bare jern. Så kan jeg få noget XP for at smelte det. Dutch. Undskyld, jeg ikke snakker, men hvilket fuck jeg skal snakke om. Ligesom Anders er noget mærkeligt. Ikke Anders? Han svarer mig ikke, fordi han har så... Han er fucking travlt med at... Oh my god, jeg owner noobs. Og fordi jeg er meget bedre end ham. Øj, fuck jeg kunne høre fucking lava. Hvor er det henne? Skal jeg fandme hoppe i det og tabe alle hans ting? Øj, jeg har fundet en cave. Oh shit, med lava, og så døde jeg. Fordi jeg kun havde et halvt liv. Godt. Du dræbte lava. Nej, jeg mistede. Ja. Hvad skete? What the fuck? Okay, det der, det var fucking mærkeligt. Nå, men det var fordi, jeg faldt ned af... Jeg faldt ned i sådan en cave. Og så døde jeg. Fuck, det var godt. Nej, jeg må hellere ned, før mine ting forsvinder. Hvor fuck er caven henne? Nå, den er jo den her nu. Nu er jeg fuld liv, så... Jeg glemte fucking, jeg havde et halvt liv. Ej, er det ikke den her vej, man skal? Tror jeg det er. Du skal ned i det der rum der. Er det ikke her? Må jeg se? Jo, det er det. Og så gravede jeg ind lige her til venstre. Se her. Og så var det hul der. XP. Fuck, jeg tabte meget lort her. Jeg mistede... Nej, det lå svært fandme. Awesome. Annik! Prøv at se alt, der er fucking lava her. Har fundet en god cave. Mig noget kul, det giver XP. Oh yeah, XP. Oh my god, det giver jo ikke en skid, mand. Sig til Notch, at det skal give mere XP. Oh yeah. Fuck det, nu giver kraften igen med kul. Hold kæft, man, jeg recorder. 19 frames per second, det er bare en ny rekord. Lol, du har allerede været her, what the fuck. Skal jeg ikke lige gå ned og finde... Jeg går lige ned og finde nogle diamanter til dig, Anders. Ja, nu bugger jeg fucking i et hul. Dutch. Men hvad, han elsker min intro, som I kan høre. Nej. Hvis I ikke hørte det der, så siger det lige, hvad jeg sagde nu, Det er fordi Anders han siger, at jeg elsker hans intro, og det gør jeg i hvert fald ikke. Der indrømmede han det lige. The fuck?
fuck, jeg er en ninja. Er du? Helt vildt. Jeg bruger sgu da pistol i en total åben kamp. Spiller du mission? Hvilken mission spiller du? Femmeren eller sådan noget, jeg kan ikke huske det. Det er den der, hvor man er britter. Britter? Ja, britter. Hvor man er det der britiske hold. Er det der, hvor man skal slagte fucking mange? Nej, hvor man skal være hvor man skal finde den der bunkerbil der. Okay. Ja, den er bare lidt ukendt. Små hjerner ikke til pistol. Anders. Nå, jeg skulle selv åbne den for helvede. Og så er det ninja-tid. Ninja. Total åben kamp ninja. Hurra! Ninja! Anders han siger selv, at han er ninja, men han lyver hele tiden. Så er det hunt for diamonds. Nej. Jeg fandt en cave mere, hvis der er fucking lava hernede. Fuck den. Jeg skiftet min lækker pistol med en fucking vild hipfighter. Nu får jeg ikke nogen zombier, jeg kan dræbe, men jeg elsker at dræbe zombier. Døde du, Anders? Ja. Slag. Nej, så starter jeg herfra. Anders han er... Jeg only using my blade. Only use me blade? Nå jo, og I skal lige tjekke en kanal ud og totalt subscribe, selvom jeg ikke har nogen videoer. Ej, det behøver jeg ikke. Og vi sidder og æder slik, hvis det er bare for at gøre jer misundelige. Fuck. Og Anders han er bare en weirdo. Nøj, det er slagtet. Døde du igen? Nej, jeg dør ikke. Så lad mig være only use me blade. Nej, min egen helikopter skyder mig. Fuck, hvor godt. Anders siger han jissede. Fuck, det sagde jeg også. Only use my blade igen. Hold nu kæft, Det er Anders. samme sted. Nej. Fuck, jeg skal slå en prut. Nej, jeg bliver slagtet. Åh. Når de køkker mig, så er jeg død. Jeg død igen. Okay, du klarer den ordentligt. Nu er jeg ikke only use my blade. Det har du heller aldrig været. Fuck, jeg ruller. Nu er jeg only use my blade igen. Det var ikke okay. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Anders, du gætter kraftigt mig lige, hvad jeg fandt. Diamonds. 9 diamonds. Helt seriøst. Ja, prøv at komme og se. Du laver fandme sjov. Nej, prøv at se. Har du spawnet dem? Nej, jeg har lige fundet den dernede. Hernede. Fucking lort. Nå ja. Hvordan fuck skulle jeg spawne dem? Det kan man jo med de nye single player commands. Kan man? Det var da ikke så godt. Move til at fake det. Oh shit. Og man kan også ændre, hvad hedder det, til creative lige pludselig. Når du bruger MP7, gør du ikke? MP5. Nå. Jeg har endda 2. Creeper! Oh shit! What the fuck? Nej!
Nej, jeg døde. Ikke, bare roligt. Fuck, det var scary. Kommer fucking smadret mig. Det er nat. Spray! Her er vores hus. Anders' pretty house. Så kører vi. Så er der fandme krig. Er der krig nu? Vi kører efter et tog, Lol. Hvorfor fuck gør I det? fordi der er terrorister. Er det terrorister? Er det ikke... Er der en mission, der er det? Ja, det er sådan lidt bombe London. Vi har flashet en masse civilians. Gjorde det? What the fuck? Det var min, jeg skulle ramme til. Ja. Nikolaj, hvor lang tid har du filmet? Jeg... 1 minut mere. Okay, super. Dutch. Fuck, jeg blev afhængig af Anders' fucking lortefuck. Det er mega fed game. Og jeg tror ikke seedet er mere. Findes det ikke mere? Nej, for der er jo lavet nye seeds. Nå, det er sgu da rigtigt. Så må de finde de der nørder der. Så for satan, så kører de galt. Nå, så kan jeg lige se. Hvad laver du? Prøv at gå bagud. Hvorfor? Bare prøv. Hvorfor? Bare prøv. Nej, det er